der slet ikke nogen, der har fortalt dig om helium? Magisk og eventyrligt, så man næsten ikke kan tro sine egne øjne. Alting, det føles lidt og svævende. Det er der, de syge børn bliver bragt til for at komme til kræfter igen. Det kan jeg ikke. Jeg fylder ham jo egentlig bare med en masse løgn. Nej, du fylder ham med en masse håb. Luk øjnene, Alfred. Så skal jeg fortælle om de magiske nætter i Helium.